spring for luftfart var i Første Verdenskrig, hvor både materiale og brug af fly ændrede sig markant. Materialet gik blandt andet fra at være træ og stof til hovedsageligt at bestå af metal og aluminium i nye designs. De her nye designs de gjorde flyene mere adrætte og brugbare i en krigssituation, og eftersom det var under en krig, blev de også udstyret med våben, så de kunne blive en krigsmaskine frem for transport. Derudover udviklede man også sikkerhedsudstyr til piloter, såsom brandsikre veste, og flyene blev det hele taget meget mere pålidelige. Det næste store spring for flyvevåbnet var under 2. verdenskrig, hvor alle fly blev yderligere effektive, og materialerne kom for alvor i gang med metaller, og man udviklede blandt andet også jetmotoren til flyet. Derudover steg distancen flyene kunne flyve, og det blev blandt andet brugt til bombning af fjenden og transport af tropper.